vi vågner så tidligt. Ja, jeg hader det. Nå, jeg den Nej, men altså, ja, det er det. Lad os få taget noget tøj på. Ja, men jeg skal også lige sætte min make-up. Ja, vi skal også lige have taget vores make-up rigtigt på og sådan noget. Det gør vi, mens vi lige tager tøj på. Ja, så... Kom over ved tøjskabet. Ja, rolig nu. Okay. 3, 2, 1. Jeg fandt altså også lige min computer frem. Ja. Der er en af vores venner, der er lige gået noget op. Okay. Ej, lige nede ved siden af os, så er der en kattebutik, og der er 2 katte tilbage. Ej! Vi skal derned. Godt, vi skal derned nu. Ja. Så. Vi skal have katte. Okay, så jeg fik at vide, at man bare skulle vente et eller andet sted, når man kom derned, og så vil der komme en kat, de synes, der passede bedst til dem. Til den person, der skal have dem. Cool. Jeg håber, vores er flotte. Ja. Hvad hvis vi får Grimme? Ja, det her det er vores klædested. Ja, man skal bare stå lige her, og så... Okay, der står, sig de magiske ord. Giv mig en god kat. 3, 2, 1. Giv mig en god kat. Jeg har fået en kat, jeg har fået en kat. Okay, min tur. Jeg fik også den der farve. Eller du fik ikke den der farve, du fik en grå. Ja. Jeg fik en hvide. Godt. Så ja. Nu har vi Oh my god. Oh my god. Ej, jeg kan ikke. De var søde jo. Ja. De er da Skal de ikke søde. være hjem? Det her var simpelthen det for den her video i dag. Ja, med vores katte. Ja, og det hvis I gerne vil have, at vi laver en part 2, så skriv den nede i kommentarerne, hvis I kan. Så ja, hej hej.